the Dream Cast. The Dream Concert. The Ultimate Video. Les Miserables. For the first time ever, the world's greatest musical is now available to own on video cassette. Filmed live at the Royal Albert Hall, London, with a company of over 250 performers, the spectacular 10th anniversary gala concert is the most remarkable performance of Les Miserables ever. This ultimate production brings together the dream cast, featuring many of the most celebrated stars to have appeared in the show worldwide. A cast including Colm Wilkinson, Ruthie Henshaw, Lea Salonga, Judy Kuhn and Michael Ball. With the full magnificent score played by the Royal Philharmonic Orchestra, captured on video for the first time, with exclusive footage that will never be broadcast on television. The Dream Cast. The Dream Concert. The Ultimate Video. The Perfect Gift. Yours to own forever. Les Miserables in concert. It's the show the critics call a phenomenon. Triumphant, an entertainment mammoth. Quite simply incredible. Like Halley's Comet, only rarer. Riverdance, live from New York City. Riverdance made history. Now history repeats itself with the sensational new video, Riverdance Live from New York City. The world's best Irish dancers, singers, and musicians conquer America in an enthralling sold-out performance at the Radio City Music Hall, captured on this stunning video. The show features brand new pieces never seen before on video, including American Wake, Homecoming, and Trading Taps. Riverdance is the Irish music and dance success story of the decade. Starring world-renowned Irish dancers Colin Dunn and Gene Butler. With Riverdance favorites Maria Pages, the Moscow Folk Ballet, and the Riverdance Irish Dance Troupe. Riverdance, live from New York City. Yours to own wherever video cassettes are sold. For første gang nogensinde kan du nu opleve Afrikas dyreliv i tredimensionelle billeder. Sekvenserne er mærket med dette logo. Tag dine 3D-briller på, når du ser logoet på skærmen, og få en helt speciel vildmarksoplevelse. Kontinent. Gennem århundreder er rejsende taget hertil på jagt efter eventyr og romantik. Nybyggere, jæger og missionærer, alle har de drømt om at besejre vildmarken, hvor rovdyrene hersker. I dag er Afrika et af de sidste uberørte naturområder i verden. Et tilflugtssted for vilde dyr.
Her på det afrikanske kontinent findes mange af jordens sjældne og truede dyrearter. Vores 3D-kamerahold har begivet sig ud på en enestående safari og bruger for første gang den nye teknologi til at filme de mest sjældne og farlige dyr i tredimensionelle billeder. For at kunne filme disse dyr på tæt hold, må filmholdet færdes blandt dem og studere, hvordan de lever, jager og leger. Holdets kendskab til dyreadfærd og deres mod til at stå ansigt til ansigt med disse farlige rovdyr bliver virkelig sat på en prøve under denne safari. Rejsen begynder i Kenya i Østafrika. De enorme sletter ved foden af Kilimanjaro-bjerget er hjemsted for den grå kæmpe, eller den afrikanske elefant. Disse enorme dyr lever i flok, hvor de voksne, som kan blive op til 70 år gamle, passer på de yngste. For blot få år siden var den afrikanske elefant næsten udryddet. I løbet af 20 år havde elfenbensjæger reduceret bestanden til det halve, fra 1,3 millioner til knap 600.000. I dag er krybskytteriet næsten standset takket være internationale beskyttelsesforanstaltninger. Men kampen er stadig ikke forbi. Slaget mellem dyr og mennesker fortsætter. Kun et mindre antal afrikanske elefanter lever i naturreservater. 2/3 deler landområder med mennesker. Områder, der bliver mere og mere rift om på dette kontinent med verdens største befolkningstilvækst. Elefanter på vandring strejfer gennem enorme områder og lægger ofte deres egne og menneskers marker øde. Maasai-stammen har levet i harmoni med naturen i 500 år. Disse bønder har aldrig drevet jagt på elefanter, selvom de grå kæmper gang på gang tramper deres afgrøder ned. Udryddelsen af elefanter startede først, da europæerne erobrede Afrika i begyndelsen af 1900-tallet med det formål at skaffe elfenben. I dag har elefanten en fremtid. Bestanden er vokset betragteligt i løbet af de sidste par år. Forskernes studie af elefanternes adfærd har bidraget til at øge bestanden. Vi ved nu, at disse gigantiske dyr er enormt intelligente, følsomme og familieorienterede. Elefantfamilier er matriarkalske. De består normalt af ca. 12 medlemmer, hvor 2-3 mødre deles om at opfostre ungerne. Den ældste af hunelefanterne er chefen. Hannerne plejer at forlade flokken i 14-årsalderen, når de bliver kønsmodne. Men hunnerne plejer at holde sammen hele livet. Elefanter er verdens tungeste landdyr. De er planteædere med en umættelig appetit og indtager op til 400 kilo græs, blade og grene om dagen. De strejfer rundt hele dagen igennem uden ophold på jagt efter føde og hviler sig om natten, men kun i 3 timer. Der er langt mellem hver vandingssted, og de kan sagtens tilbagelægge 80 kilometer om dagen.
Elefantens snabel er et utroligt alsidigt vedhæng. Den kan blive over 2 meter lang, og den styres af mere end 40.000 muskler. Den bruges til at lugte og føle med, og som et blæseinstrument. Elefanterne, som ikke har naturlige fjender, hannen har et skuldermål på næsten 5 meter over ryggen og en vægt på 5,5 ton, er fredelige dyr. Forhåbentlig vil bestræbelserne på at bevare og beskytte den afrikanske elefant medføre, at bestanden fortsætter med at vokse. Vi rejser videre vestpå, til nabolandet Uganda. Landet, som ofte bliver kaldt Afrikas perle. Ved bredden af Victoriasøen og ved de frodige grønne bakker i et af Afrikas mest frugtbare områder ligger Ugandas Vildtforskningscenter. Et institut, som blev ledet af den kendte primatolog Jane Goodall. Det var her Goodall foretog sine banebrydende studier af chimpanserne. Fordi chimpanserne har for vane at invadere bananplantagerne og proppe sig med bananer, har de afrikanske bønder jagtet dem som skadedyr. En gang fandtes der millioner af primater på dette kontinent, men i dag er der kun mellem 100 og 200.000 tilbage. Deres tilholdssted er skrumpet ind til en tiendedel af dets oprindelige størrelse og ligger hovedsageligt i de tropiske skove i det vestlige Centralafrika. Chimpanserne bliver stadig jagtet ihærdigt. Nogle bliver solgt som kæledyr, men de fleste ender som forsøgsdyr i medicinske eksperimenter. Cirka 150 chimpanser har fundet et trygt tilholdssted på Jane Goodalls institut, hvor deres adfærd og levevis bliver observeret og studeret. Disse chimpanser er vant til mennesker, men filmholdets udstyr var nyt og ukendt for dem. Og det vækkede deres nysgerrighed. Studerer vi chimpanserne, ser vi, at deres opførsel ligner menneskers. Derfor er det ikke underligt, at videnskabsfolk anser disse primater for at være vores nærmeste slægtninge. 98% af deres genetiske opbygning er identisk med vores. Akkurat som os kan disse menneskeaber elske, sørge og vise hele spektret af følelser. De er tænkende og følsomme væsener. Chimpanser er utroligt kloge dyr og har evnen til at lære af egne erfaringer. De kan til med lave enkle redskaber og bruge dem med stor dygtighed. Chimpansernes mest karakteristiske egenskab er nok deres nysgerrighed, som er meget større end hos nogen andre dyr. Man siger, at nysgerrighed er det mest grundlæggende for en arts udvikling, og det har chimpanserne til overflod. Efter 2 dage har dyrene vendet sig til os og er blevet venner med filmholdet. Men nu er tiden inde til at rejse videre på vores 3D-safari.
For at få tredimensionelle billeder af Afrikas store katte, krydser vi tværs over det mørke kontinent af næsten 2.000 km støvede landeveje og ind i den østlige del af Sydafrika. Endeløse sletter, som er udtørret af den brændende sol. Forblæste stepper og buske og træer, som er afsvedet af varmen. Denne vildmark, hvor kun de stærkeste overlever, er hjemsted for nogle af verdens mest sjældne dyrearter. Mens nogen først og fremmest kommer hertil for at jage vilde dyr, er de fleste blot bevæbnet med kamera for at opleve og nyde det forbløffende dyreliv. Ved dette vildreservat i Kruger Nationalparken mødes vores kameramand Tommy Beyer med Nick de Wiener. Med Nicks hjælp vil Tommy komme til at stå ansigt til ansigt med dyrenes konge. Nick har opdrættet løver i 9 år. Han fortæller Tommy om dyrene og siger, at det er vigtigt ikke at være bange, når man er sammen med disse dyr. Store katte fornemmer straks, om et menneske er bange. Kold sved og skælvende knæ vil gøre Nicks løver farlige og aggressive. Tommy følger Nicks råd og lærer efterhånden at omgås dyrene. De accepterer ham. Han skal sørge for at give alle dyrene lige stor opmærksomhed. Ellers kan de, ligesom alle andre kæledyr, blive jaloux og lange ud efter en. Efter 3 dages forsigtig tilvænning føler Tommy, at løverne accepterer ham tilstrækkeligt til, at han kan nærme sig dem med et 3D-kamera. Nick er nu accepteret af løverne som et medlem af flokken. De har vendet sig til hans lugt og stemme. Men han ved, at selv efter 9 år må han aldrig lulle sig ind i en falsk tryghedsfølelse. Selv under leg skal han altid bevare kontrollen, og han må aldrig vende ryggen til dem. Især ikke hunløverne, da det kan vække deres jagtinstinkt. Hvis det sker, vil Nick blive et let bytte. Her viser Nick, hvordan han undgår løvernes klør, som kan lave dybe kødsår. Efter at have været sammen med løverne i flere uger, kan Tommy følge dem til deres eget territorium og studere dem i deres naturlige omgivelser. Ingen har nogensinde filmet dette i tredimensionelle billeder. En løve, som er vokset op hos mennesker, vil aldrig kunne overleve alene. Derfor jager Nicks løver i flok. Løverne er tæt knyttet til hinanden. Hunløver plejer at holde sammen hele livet. Hvert år forlader hannerne flokken, og nye kommer til i stedet. Hunløverne står for jagten. Hannerne er afhængige af, at hunnerne kommer hjem med føde, og de må bruge magt for at få den. Nicks løver har fået øje på en flok giraffer. De jager i flok og benytter en særlig taktik. 2 eller 3 af dem gemmer sig i græsset et stykke væk fra byttet. De andre sniger sig ind på byttet.
Så snart byttet er omringet, går løverne til angreb og jager det udvalgte bytte hen mod de løver, der skjuler sig i græsset. Men selv dyrenes konge må af og til se sig slået som jæger. Hvis den er for sulten, kan en løve komme for tæt på en stærk modstander. Jagten munder ofte ud i et vildt slagsmål, og løverne kan få en hård medfart. For ikke så længe siden knuste en vred handgiraf skulderbladet på en løve, som gik til angreb. Men løver er ikke særligt udholdende. Og hvis ikke byttet bliver nedlagt under det første angreb, giver de ofte op efter 50-100 meter. Disse giraffer er hurtigere end løverne, og de vinder kapløbet med døden. Niks løver må nøjes med et mindre bytte i form af en strus. En løve kan sætte 18 kilo kød til livs i et måltid. De store katte dræber ofte meget mere, end de selv kan spise. Når løverne har spist sig mætte, vil hyæner og gribe tage sig af resterne. Parringstiden isolerer parret sig fra resten af flokken. I dagevis har de kun én ting i hovedet. Parringen kan finde sted hele året rundt, men her i denne park i Sydafrika finder de fleste parringer sted i tidsrummet fra marts til juni. En hunløve er i løbetid i 4-8 dage. I denne periode parer hannen og hunden sig op til 40 gange om dagen. Under paringsakten bider hannen sig fast i nakken på hunden. Hvis elskovslejen bliver for voldsom, vil hunden bede ham om at trække sig tilbage. Ungerne fødes efter omtrent 105 dage.
Normalt er hunløver kærlige og omsorgsfulde mødre. Så snart ungerne kan gå, slutter hunløverne sig sammen. Alle viser lige så stor omsorg for de andres unger som for deres egne. De skiftes også til at made dem. Ungerne bliver madet af den hunløve, som nu engang er ledig. Men selv den bedste mor må forlade ungerne i længere perioder for at tage på jagt. Når hunløverne kommer i løbetid igen, forlader de deres afkom. Når den næste generation fødes, starter cyklussen forfra. Nu går rejsen videre, og der venter os en 5 timer lang biltur fra Kruger Nationalparken til den nordlige del af Sydafrika. Her møder vi Dr. Peter Rogers, som er forskningsleder ved Kapama Dyrereservatet, en af de privatejede gårde, som kan give Afrikas dyreliv en ny fremtid. I årtier holdt man sig til almindelig kvægdrift på Kapama-gården, men nu beskæftiger man sig med opdræt af vilde dyr. Dr. Rogers og hans personale gør det ikke kun til ære for turisterne, men også fordi de er engagerede i bevaringen af truede dyrearter. Det hele startede for 10 år siden, da de begyndte at opdrætte jagtleoparder. Førhen var jagtleoparden udbredt over næsten hele Afrika, men i dag er dette det hurtigste af alle pattedyr næsten udryddet. Dyrene, som anvendes til opdræt, er hentet fra forskellige lande, såsom Zimbabwe, Botswana og Namibia. Derved holder man den genetiske linje så adskilt som muligt for at undgå indavl. Projektet har været vellykket. Hvert år bliver 20 jagtleoparder fra Kapama anbragt i andre privatejede reservater, hvor de bliver sluppet ud i det fri. En lille mikrochip med en magnetisk identifikationskode bliver implanteret i hver enkelt jagtleopard, så forskerne kan følge dyrenes færd. Denne han har en 7 timer lang køretur foran sig. Han vil få et nyt hjem i et reservat i Namibia. Jagtleoparder er meget sky, og ude i vildmarken holder de sig langt væk fra mennesker. Men så langt tilbage som for 5.000 år siden fangede mennesker disse dyr og trænede dem for at udnytte deres fremragende jagtegenskaber. Leoparderne blev brugt på samme måde som jagtfalke bliver brugt i dag. Helt tilbage i det 19. århundrede tog de rige dem med på jagt, og derfra har leoparderne fået navnet jagtleoparder. Jagtleoparden fra Kapama møder en hund, som har levet i Namibia-reservatet et stykke tid. Leoparder kræver hver især store områder, og derfor ser man sjældent mere end 2-3 stykker i hvert reservat. Desværre er jagtleopardens fremtid truet af mennesker. Mange leoparder bliver skudt af kvægbønder, når de går på rov. Samtidig bliver der færre og færre af deres naturlige byttedyr, eftersom nye bosættelser og landbrug gør indhug i den afrikanske vildmark.
Verdens hurtigste dyr, som kan løbe op til 112 km i timen, er i fare for at blive udryddet. Vellykkede opdrætsprojekter som dette kan hindre, at jagtleoparden uddør. Jagtleoparden er ikke den eneste dyrerace, som bliver opdrættet i Kapama-reservatet. Her bliver to næsehornsunger madet. Moren til den ene var ikke i stand til selv at producere mælk. Uden menneskers hjælp ville den være sultet ihjel. Den anden unge er et hittebarn. Nogle vildpassere fandt den i en mudderpøl, hvor den sad uhjælpeligt fast. Der var den bare 3 dage gammel. De to næsehornsunger, som nu har boet i Kapama i 2 år, vendte sig hurtigt til en menneskelig reservemor. Der vil gå flere år, før de to næsehorn kan slippes ud i det fri. De vil ikke være stærke nok til at forsvare sig mod andre næsehorn, før de er 6-7 år gamle. Man håber, at de vil holde sammen og avle afkom, når de bliver sluppet løs. Indtil da vil deres hjem være her i Kapama-reservatet. Næsehornets skæbne er det skræmmende eksempel på, hvordan dyrearter i hele Afrika er truet af udryddelse. Så sent som i 1970 fandtes der 20.000 sorte næsehorn alene i Kenya. I dag er der blot 2.500 tilbage på hele kontinentet. Den anden afrikanske næsehornsart, det hvide næsehorn, blev reddet fra udryddelse takket være opdræt og fredning i Sydafrika. Ved århundredeskiftet var bestanden 50 dyr. I dag findes der 7.000 hvide næsehorn på dette kontinent. Næsehornenes mulighed for overlevelse afhænger af vildreservaterne. Desværre bliver mange af dem stadig offer for krybskytter. Hornene er meget eftertragtede, især i Østasien, hvor de bliver malet til et pulver, som går for at være et vidundermiddel og en kur mod et utal af sygdomme. Disse giganter kan veje op til 2 ton. Kamerafolkene må udvise stor forsigtighed, når de nærmer sig dem. Sorte næsehorn er meget nærsynede, og de er tilbøjelige til at angribe alt, som de ikke tydeligt kan identificere. Termitture, lejrbål, køretøjer eller, som i dette tilfælde, kameramanden. Mange angreb ender med, at næsehornet drejer af lige før det når sit offer. Nok har næsehorn et dårligt syn, men de har en udmærket lugtesans. På den måde kan de finde andre næsehorn ved at følge lugten af deres spor. Nu hvor krybskytteriet er begrænset og de vellykkede fredningstiltag fortsættes, har man fået nyt håb om, at Afrikas sorte og hvide næsehorn vil overleve. Solnedgang i Sydafrika. Vores kamerahold begynder at lede efter nattens jægere. De vil prøve at finde en af de store katte, leoparden. Om dagen plejer den at gemme sig i det høje græs og krat. Men når mørket sænker sig over sletterne, tager leoparden ud på jagt efter et bytte. Det er en farefuld opgave at finde den omstrejfende leopard i vildmarken, for slet ikke at tale om at filme den. En erfaren opdrætter følger med kameraholdet, for eftersøgningen kræver ikke kun tålmodighed, men også viden om leopardens jagtadfærd. Lige efter midnat finder de det, de leder efter.
Leopardens offer er et ungt vortesvin. Det blev dræbt med et hurtigt bid i struben. Leoparden har fundet et sikkert sted højt oppe i et træ, hvor den uforstyrret kan fortære sit bytte. Her har den fred for hyæner og chakaler. Efter måltidet søger leoparden hen til et vandhul, men den vender tilbage til byttet, indtil hele dyret er fortæret. En ny dag gryer. Leoparderne deler skæbne med næsehornene, elefanterne og chimpanserne. De står også på listen over jordens mest truede dyrearter. Igennem årtier er de blevet jaget og skudt på grund af deres værdifulde skind. De store katte er gode til at klatre. Forudsat at de kan finde nok føde, vil de blive i det samme område i flere år. Leoparder lever normalt alene, men gør dog en undtagelse i parringstiden, hvor hannen og hunden jager sammen. Leoparder er uforudsigelige. Der er altid en risiko for, at man kommer for tæt på dem og afspærer dem deres flugtveje. Kameramanden må hele tiden være på vagt over for angreb som disse. For at filme tredimensionelle billeder, må man ofte gå tættere på dyrene, end hverken han eller dem bryder sig om. I dette tilfælde reagerede han hurtigt ved at løfte kameraet op og beskytte sig mod leopardens kløer. Det kunne være blevet et skæbnesvangert angreb. Men han slap med nogle mindre skrammer som et minde om, hvor tæt på leoparden han egentlig var. Selvom leoparderne står på listen over truede dyrearter, bliver mange skudt og dræbt hvert år. Deres naturlige tilholdssteder bliver mindre. At støde på en leopard ude i vildmarken er en eventyrlig oplevelse for kamerafolkene. Men for afrikanerne udgør leoparderne en trussel mod deres levebrød og liv. Det hænder, at leoparder kommer for tæt på bopladser og dræber kæledyr, husdyr og af og til også mennesker. Folk, der arbejder på markerne, er særligt udsatte. Derfor ligger leopardens fremtid i Afrikas vildreservater. Mens middagssolen står højest på himlen, ser en jagtleopard sig om efter et skyggefuldt sted, hvor den kan fortære sit bytte. Umiddelbart ser jagtleoparden ud som en normal leopard, men kun ved første øjekast. Jagtleoparden er meget lettere og tyndere og mere langbenet end leoparden. Jagtleoparden er kendt for sin hurtighed, men som jæger er den ganske sårbar. Den taber ofte kampen om byttet med løver, hyæner og leoparder. Denne leopard har fået øje på jagtleopardens bytte. Jagtleoparden prøver at jage leoparden væk med en truende bevægelse. Men jagtleoparden har ikke lyst til at rode sig ind i et rigtigt slagsmål. Det blev en let sejr for leoparden.
fortsætter kameraholdet rejsen nordpå. En afrikansk pilot flyver dem til Rwanda i Østafrika. En rejse på 2.400 kilometer. Det bliver det sidste stop på vores 3D-safari. De disede skråninger ved vulkanen Virunga, 4.500 meter over havets overflade. I løbet af de sidste par år har Østafrika været vidne til en af kontinentets største tragedier. Borgerkrigen mellem Hutuerne og Tutsierne, som har kostet over 1 million menneskeliv og drevet et endnu større antal rwandesere på flugt. Dette er turens farligste etape, og den vi nærer de største forventninger til. Kameraholdet er fast besluttet på at finde bjerggorillaer. Deres skæbne er ukendt. Ingen ved, hvor mange af dem, der har overlevet krigen. Holdet forlader lejrpladsen. Nu venter der dem en lang og barsk vandretur gennem kratskoven. Under regnskovens tætte løv er varmen kvælende. Myggesværme følger det drivvåde selskab gennem junglen, hvor edderkopper og giftige slanger er blandt de mere harmløse modstandere. Den tykke underskov tjener også som skjulested for oprørere. Ifølge guiden er en række eventyrere på udkig efter bjerggorillaer blevet overfaldet og dræbt i de seneste måneder. Mandskabet og de lokale bærere skal slæbe 180 kilo udstyr. Varmen er udholdelig. Med en relativ luftfugtighed på over 90% er det anstrengende blot at trække vejret. Før borgerkrigen brød ud, var gorillaturismen Rwandas vigtigste kilde til indtjening af udenlandsk valuta. Derfor var dette udpinte østafrikanske land stærkt engageret i bevaringen af denne truede dyreart. Krigen har ødelagt næsten alt. Forskningscentre er blevet raseret, og et stort antal gorillaer antages at være blevet dræbt. Denne skov er blandt de sidste tilbageværende områder med tropisk regnskov i hjertet af Afrika. Flere hundredtusinde kvadratkilometer skov er blevet fældet. Befolkningen er nødt til det for at overleve, men for dyrene betyder det et uigendriveligt tab af deres naturlige tilholdssted. Stien føres højere og højere op i bjergene. Guiden får øje på det første spor af gorillaer. Optændt af håbet om snart at finde dyrene, kæmper holdet sig vej gennem den tykke underskov. For at slippe væk fra krigens hærgen, har gorillaerne trukket sig tilbage til de højeste og mest afsidesliggende dele af junglen. Den anstrengende tur har varet næsten 10 timer indtil nu. Og heroppe i 3.000 meters højde er hvert eneste skridt en prøvelse, og alle er på randen af kollaps. Men endelig kommer belønningen for alle strabasserne. Vi støder på en gorillafamilie, som hviler sig i græsset. Det virker, som om de rolige kæmper er fuldstændig upåvirkede af menneskenes voldelige fremfærd rundt omkring dem. Vi får øje på familiens overhoved, en sølvsort han. Her ser vi de seneste billeder af bjerggorillaen, og de beviser, at denne gruppe i hvert fald har overlevet krigen.
kameramanden har besluttet sig til ikke at bruge 3D-effekten her, da han i så fald skal gå tættere på disse fascinerende dyr, end de vil bryde sig om. Bjerggorillaerne er de største nulevende menneskeaber. De kom i hele verdens søgelys takket være primatologen Diane Fossey, som viede sit liv til studier af bjerggorillaerne. Fosseys ihærdige kamp mod krybskytter, og det er hun på mystisk vis bemyrdet juleaften 1985, danner baggrund for filmen Gorillaer i disen. 10 år efter hendes død blev Fosseys forskningscenter brændt ned til grunden. Men hendes studier af gorillaernes adfærd har revolutioneret vores opfattelse af disse dyr, som længe var blevet fremstillet som morderiske uhyre i diverse eventyrberetninger. I dag ved vi, at de har et venligt gemyt. Præcis ligesom mennesker gør de krav på deres egne landområder. Hver gorillafamilie har sit eget område, som den betragter som sit hjem og private territorium, og hvor de hele tiden strejfer rundt på jagt efter føde. Når en gorillafamilie støder på en anden familie inde på sit eget territorium, udveksler de to ældste medlemmer truende fakter. Men til sidst accepterer de hinanden uden at ty til vold. Før borgerkrigen brød ud, fandtes der ca. 600 bjerggorillaer. På nuværende tidspunkt findes der ingen statistik over, hvor mange, der har overlevet krigen. En ting er sikkert. Krigen er ikke kun en menneskelig tragedie. Den er også et tilbageskridt i bestræbelserne på at redde disse dyr. Bjerggorillaernes skæbne viser tydeligvis de katastrofale følger af den globale ødelæggelse af naturen. I en verden, hvor den stigende befolkningstilvækst gør indhug i flere og flere af dyrenes naturlige tilholdssteder, vil udryddelsen af hele dyrearter fortsætte uhindret. Men der er håb. Der er håb for Afrikas dyr. Hermed er vores 3D-safari forbi. På deres rejse gennem det mørke kontinent er kameraholdet stødt på nogle af jordens mest sjældne dyrearter og gengivet en meget værdifuld del af vores verden i en helt ny dimension. På så tæt hold, at man næsten kan tage og føle på det.